Altså at få den her ære som, som hvad det hedder, særlig udvalgt alumne, det er faktisk, ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, altså, det var faktisk meget uventet, fordi at jeg jo egentlig er, kan man sige, udgået fra universitetet med en forskeruddannelse, og så er jeg gået væk fra forskning og gået ind i formidling af forskning, så det var aldrig noget, jeg havde regnet med, men det er på den anden side en, altså det er faktisk ret utroligt at sidde og se tilbage på min tid på Aarhus Universitet for virkelig, virkelig mange år siden. Ikke? Og sidde der som altså, ny studerende og, hvad siger, og lige stille kravle op af den der vidensstige efterhånden. Ikke? Og det betød faktisk rigtig meget for mig i sin tid at komme på universitetet og komme ind i det her miljø, hvor det handler om at skaffe sig viden, at være ude i grænserne for det, vi ved, og prøve hele tiden at flytte de her grænser. Så at skal man sige, det universitet, der i sin tid altså, førte mig ind i det her og gav mig et utroligt godt studiemiljø, så vender tilbage og siger, vi synes faktisk også, at det, du så har gjort med de studier og den viden, du har fået her, betyder noget i samfundet. Det synes jeg er meget stort.